Hej, jeg hedder Sara, og jeg spiller Alma i Akavet. Og jeg hedder Sebastian, og spiller Elias i Akavet. Ja, og i den her video, skal vi simpelthen gætte hinandens pinlige historier. Ja, vi får hver tre kort, hvor to af historierne er falske, og en af dem er sand. Så får vi halvandet minut hver til at spørge hinanden ind til historierne. Og så skal vi gætte, hvilken en, der er sand, og hvilke to andre, der er falske. Så det handler om, hvem der lyver bedst. Men så vi kommer i gang? Ja. Og tiden starter nu. Jeg er engang kommet til at tisse i bukserne på en tv-optagelse. Jeg har engang pjekket fra skole, og samme dag mødte min lærer i biografen. På en tv-optagelse hørte alle på holdet, at jeg var på toilettet. Hvordan hørte de der tisse? Jeg var ude på toilettet, og så tissede jeg. Og så havde jeg lyd på. Mikrofon. Nå, så hørte det ikke mikrofonen. Ja. Tissede i bukserne hvor? På skolen. På skolen? Nej, undskyld, på en tv-optagelse. Altså, vi optog på en skole. Det var sådan en... Godt reddet. Var du nødt til at tage hjem, eller? Nej. Tør. Du kan ikke godt se, at der er føntørre, der er på skolen. Ja. Tror, hvad det er. Altså, kan vi ikke tage hjem for en tv-optagelse? Hvad hedder det program, du optog mig på? Det var ikke et program. Det var en reklame. En reklame for hvad? Pølsereklame. Har du været med i en pølsereklame? Ja, det har jeg. Okay. Var der nogen, der sådan reagerede på, at de hørte dig tisse? Ja, de grinte. Men kunne du høre dem grine? Nej. Først efter, da jeg kom ud. Hvilken lærer? Var det med biografen? Ja, det var min biolog. Hvor mødte du hende i biografen eller noget? Ja. Er det en pige eller en dreng? Det er en pige. En pige, hvad hedder hun? Hun er en pige. Hvilken film? Så tror jeg, det var Biler eller sådan noget. Det er lang tid siden. Hvor gammel var du? Jeg var 6 eller noget. Du var 6 år? Kom du så ikke i børnehaven? Nej, det gjorde jeg ikke. Jeg startede meget tidligt i skole. Sebastian, har man biologi, når man er 6 år? Ja, det er naturteknik. Men det hedder jo en biologilærer, det er det, man har. Det er ikke en natur... Nej, det gør jeg. Jo, det gør. Det er ikke en naturtekniksfagslærer. Det er sådan, der er gået. Okay, jeg tror, den rigtige historie, det er, at du hørte dig tisse. Ja, det er rigtigt. Det, der skete, det var, at det var min første reklame. Og så var jeg ude på toilettet og tissede, jeg havde mic på. Så, så kom jeg ud på toilettet, og så sad de andre, der var to andre fyre, jeg optog mig, så sad de og lyttede på, på mig tisse, fordi lyden ligesom havde givet dem hørelse på. Så har du fået et point? Yes, mand. Så til dine. Okay, er vi klar? Okay, må jeg høre din historie? Jeg har engang tømt en bygning for mennesker, fordi jeg startede en brandalarm. Jeg engang kommer til at vise mig selv i undertøj foran hele min klasse. Jeg engang kommer til at ødelægge et toilet hjemme hos en veninde. Okay, den første. Hvilken bygning var det? Det var Fields. Hvor gammel var du? Jeg var sådan 10 eller sådan noget. Hele bygningen? Nej, det var kun det sådan level, jeg var på. Stod der ikke, det var hele bygningen? Jo, men det var også hele bygningen. Nej, okay. Den næste, hvor gammel var du? 12 eller sådan noget. Var det A eller B? Jeg går i B. Okay. Hvordan så du det ud så? Jeg kom til at hive sådan nederdelen op. Du havde nederdelen på? Jeg havde nederdelen på. Okay. Hvordan trykkede du på brandalarm? Var det med vilje? Var det uheldigt? Ja, det var med vilje. Hvordan? Hvorfor? Jeg var nysgerrig, tror jeg. Jeg vidste ikke, det var en brandalarm, men jeg trykkede på den med vilje. Okay. Hvordan kunne hele din klasse se dig? Jeg stod op ved tavlen og skulle skrive et eller andet i dansk på tavlen. Okay, hvornår var det? Var det sommer og vinter? Sommer, jeg var nødt til det på. Du ødelagde toilet, lige fordi du... Ja, altså jeg døde over, hvad hedder det, oversvømmet. Mm. Hvad hedder der så? Ringede du til forældrene? Nej, de var hjemme. Så de det? Nej, jeg sagde det til min veninde, og så gik hun ned og sagde det til en forældre. Hvad ringede det? Det var bare sådan, det sker, men jeg var bare virkelig pinlig over det. Hvad lavede du i Fields? Jeg var shop. Med hvem? Min mor. Hvem reagerede hun? Rigtig sur. Hjemme hos din veninde, hvad hedder hun? Sara. Hvor kender du den fra? Jamen, vi har gået i børnehave sammen. Hvad, har du stadig kontakt med hende? Ja. Så er tiden gået, Sebastian. Ja. Hvilken en tror du, der er den rigtige? Jeg tror, det er den i midten. Det er rigtigt. Fuck, jeg siger, ej, hvor er jeg god! Jeg var de der 12-13 år, og jeg havde sådan en skjorte. Og så ville jeg have den som nederdel. Så jeg havde sat sådan et bælte, sådan Italien, og så taget en t-shirt ud over. Og så skrev jeg et eller andet, det var grammatik eller hvad det var. Og så ville jeg lige rette den, og så hævde jeg sådan op i den. Men fordi den sad inde under bæltet, og det sad stramt, så hævde jeg ligesom skjorten med op. Så nederdelen kom op, og så stod jeg bare i sådan undertøj for min klasse. Og alle kunne bare se det. Og det var meget så kom, ja, så kom min lærer hen og var sådan, ej så jeg tror lige... Rette hunden, tog hunden ned. Ja. Min lærer redde. Det var akavet, hva'? Redde mig, ja. Jeg synes faktisk, min virke tror jeg, at du tænkte mere over, hvad for en det var til mig. Så jeg synes faktisk, at jeg vandt den der. Nej. Det er pointene, der tæller. Skal vi ikke sige det? Det er pointene, der tæller. Og så siger vi, at det var et rigtig sjovt spil. Det var det for denne video. Hvis I godt vil se også noget mere i nogle akavede og pillige situationer, så se Akavet sæson 2, som er fyldt med dem. Ja, I kan bare klikke lige der, så kan man direkte ind på der til. Se det, mand. Klik!